1700-tallet opfandt Benjamin Franklin et apparat, som fungerede som en klokke i tordenvejr. Teorien bag klokken var der først fremlagt af tyskeren Andrew Gordon i 1742, men det var Benjamin Franklin, som pustede liv i teorien. Franklin monterede en spids mast oven på hans skorsten, som opfangede lynene, når det tordnede. Fra den spidse mast på skorstenen havde Franklin trukket en ledning ned til en klokke, som hang i en snor. Ved siden af klokken hang en klokkemane til, men denne klokke var forbindet til jorden via en ledning, hvorved klokken var positiv. Mellem de to klokker hang en lille kugle i en snor, som var neutralt ladet. Når det tordnede, ramte nogle af lynene masten, hvorved de negative ioner fra lynene blev overført til klokken. De negative ioner fra lynene, som var overført til den ene klokke, tiltrak den neutralt ladede kugle mellem de to klokker. Jo tættere kuglen kom til den negativt ladede klokke, jo flere negative ioner blev overført hertil. På et tidspunkt ville der være en så stor mængde negative ioner på kuglen, så kuglen ville blive frastødt fra klokken og begynde at falde mod midten af de to klokker. Når den negativt ladede kugle kom tættere mod midten, blev den tiltrukket af klokken, som var forbundet til jorden. Hermed søgte kuglen over til denne klokke, hvorved de negative ioner blev afleveret til den positive klokke. Herefter var kuglen positiv og blev frastøttet fra klokken, som var forbundet til jorden. Derfor søgte kuglen igen mod midten af de to klokker. Til sidst blev kuglen tiltrukket af klokken, som var forbundet med lynene, og denne proces kørte i ring. På denne måde opnåede Benjamin Franklin en klokkeeffekt, da kuglen fungerede som en klokke, når den ramte de to klokker. Her ses en rekonstruktion af Franklin Benjamins klokke.